Prøv lige at høre musikken, mand. Åh. Oh. Yeah. Jeg er mega glad. Kan man ikke, jeg slår deres lige fra. Det kan man ikke. Jeg er mega glad lige nu, fordi jeg har virkelig prøvet at få det her spil til at virke i 100 år. Er det egentlig den her? Hvorfor kan man ikke slå musikken fra? Og der er sygt mange, der har skrevet, hey 2, kan du ikke spille Drug Dealer Simulator? Og så har jeg sagt, jeg kan ikke få til at virke, fordi det kunne jeg ikke. Men jeg har endelig fået til at virke, og jeg tænker bare, at vi skal hoppe direkte ud i det. New game, difficulty level. Okay, hvor svært skal det være? Hjælp mig, help me mommy, hjælp mig mor. Jeg ved ikke, hvad for en vi skal tage. Nu skal jeg lige se, hvad står der her. Intended for casual players. Vælg den her, hvis du vil spille langsomt og lære game. Hvad er det her? Okay, vi tager den her. Vi tager den i midten. Det er sådan normalt. Det er ikke alt for let. Okay, så jeg ved ikke, jeg kan godt regne lidt ud, hvad spillet det handler om. Det handler om, at man sender sådan nogle ting og sager, ikke? Du ved. Hvor langt skal jeg lige skrue det her spil ned? Hold da kæft, mand. Jeg skruer den lige hurtigt ned. Den er på 3% nu. Spillet er på 3% lige nu. Hvad sker der? 1%. Sådan der. Sådan. Godmorgen. Nu har jeg et op. Hov, er det mig, det der? Nå, han lagde på. Nå, jamen, oh my god, hvordan? Det er Eddie. Eddie, gå nu væk. Jeg gider ikke tænde telefon. Jamen, så står vi i vores lejlighed, mand. Det er sådan en lejlighed af sådan en, der sælger... Eddie, gå nu væk. Eddie, gå nu væk, fældet. Hold da kæft, mand. Jeg troede sgu da, man brød sådan lidt federe, hvis man solgte sådan nogle ting og sager. Okay, Eddie, tag en hensydning. Hallo? Hallo, jeg vil gerne... Okay, jamen det er orden, Eddie. Det gør jeg. Så vi skal hen og smadre en, eller hvad? Okay, så man kan holde tab inden, og så kan man se, hvad man skal. Det vi skal, det er, at vi skal hen og møde Eddie, fordi der er en anden, der har pisset Eddie af. Jeg vil egentlig hellere, sådan, du ved, lige tjekke tingene ud i lejligheden og sådan noget. Hvad er der herude? Det er toilettet. Her har vi en brusekabine uden en bruser. Hold op, hva'? Her nok, kan man tænde den. Den virker ikke. Ej, hold op, vi bruger bare fint. Hvad står der her? Oh, jeg har en Google Translate app. Jeg har Google Translate appen på min telefon. Jeg kan lige bruge, nu ser vi lige, hvad det betyder. Det står på, hvad står det på? Det står nok på polsk. Er det ikke polsk der? Nej, det er ikke polsk. Registreres på. Nå, det er kroatisk, står der. Nej, det er heller ikke kroatisk. Okay, jeg aner ikke, hvad der står der. Okay, lige meget. Okay, måske burde vi bare tage ned sammen der Eddie der. Hold da kæft, et lille fjernsyn. Det er ikke fjernsyn. Et lille køl. Okay, jeg går bare ned til Eddie. hvordan fanden kommer jeg ud? Hallo? Vi skal finde nogle nøgler. Nøgler. Altså, jeg ved ikke. Jeg har aldrig nogensinde været i et hus, hvor man skal bruge nøgler for at komme ud af huset. Jeg prøvede, hvor man skal bruge nøgler for at komme ind, men jeg har aldrig... hvor er nøglerne? Kan man ikke åbne sådan en her? Nej. F for flashlight. Hold da kæft. Så kan vi bare lige... Er de bag sofaen? Vi kan også tjekke... Nej, hvordan slukker jeg min telefon igen? Nå, det ved jeg ikke. Hvor fanden er mine nøgler? Hvor er nøglerne? Der er sådan et rum i den her lejlighed. Hvordan kan jeg ikke finde nøglerne? Hvor er man nede i toilettet? Hvor er nøglerne? Oh my god. Her måske. Ja, nøgler her. Så tager vi dem lige her i lommen. Yes, sådan, mand. Så smutter vi lige ud. Yes, sådan, mand. Så er vi kraftet med i opgangen. Hold da kæft, den er bare fin. Så står der broken brain. Nej, hvor fint. Så er der en betonblok inde i væggen her. Det er spil, ikke? Og det er min underbo. Sorry. Skal vi den her vej, eller skal vi den her vej? Vi skal den her vej, okay. Hold da kæft, så er vi udenfor, mand. Hold da op. Det ligner lidt PUBG, det er sådan nogle de her huse her, synes jeg. Hold da op, hvor er der fint her. Nej. Hvor er det, jeg skal møde ham derhenne? Jeg prøver bare at gå. Så står der, det ved jeg ikke, der er malet graffiti her. Hvad er det? Der hænger en dukke. Nå, okay. Ja. Det er et interessant sted. Jamen, det er bare et interessant sted. Hvad er det, jeg skal her? Altså, hvor skal jeg herhen måske? Spraypaint! Nej, jeg har ikke plads til den. Hvordan var det, man åbnede sin inventory? Hvorfor har jeg ikke plads til min... Nej, jeg troede, vi kunne tage at male graffiti og alt muligt. Vi skal have en rygsæk, gutter. Vi skal male graffiti, mand. Vi skal kraftede med... Vi skal være ligesom ham, der er ukendt kunst... Nej, det... Hvad hedder han? Ikke ukendt kunst. Husk mit navn. Vi skal være ligesom ham, der er husk mit navn. Du ved, ham, som jeg lige glemte hans navn. Hvad skal jeg, altså? Jeg skal mødes med Eddie. Eddie. Hold da kæft, mand. Kan man dræbe sig selv? Det kan man ikke. Okay, fedt. Hvor er det, jeg skal hen? Kan man ikke lige ringe til Eddie? Vi ringer lige til Eddie. Hov, mappet. Hey, nå, han er lige ude her. Altså, Eddie boy. Hov, vent, jeg skal lige se, hvad der står her. Nå, det er nogen, der er døde. Nå, hvad så, Eddie? Er du? Hvad fanden skal... Hvad? Eddie, hvad venter du på? Sæt dig ned. Nå, ja, selvfølgelig. Jeg sidder ned. Må jeg sidde på de skyde, Eddie? Tag joint. Ja, selvfølgelig, man. Here you go. Værsgo. Det er det, hvad du kommer til at sælge til at teste ud. Okay, vi tester lige, man. Hey Eddie, det er bare fordi, du ved, vi sidder sådan, der er sådan sirener bag os, og det vi gør, det er ikke helt lovligt, så det er bare sådan, du ved. Nej, okay, du bliver med at snakke, det er fint. Hov, hvad sagde han? Ej, er det sådan et spil, hvor man skal svare og sådan noget? Jeg læste jo ikke, hvad han sagde. Jeg siger bare, oh shit, man. Jeg aner ikke, hvad fanden han snakker om. Hvis der er en eller anden, der skriver sådan en eller anden lang besked, så bare skriver sådan, det gider ikke til at læse, men du ved, jeg er glad på dine vegne, eller jeg er ked af, at det skete. Hov, hvad sagde han?
Okay, ja, Eddie, vi smutter. Okay, okay, jeg hørte sådan, jeg hørte lige halv efter, og så så jeg TikTok på min telefon imens, fordi han snakkede hele tiden. Ja, når jeg kommer hjem, så skal jeg åbne min laptop, altså min computer, og så er der nogen, som der vil købe, altså nogle kunder og sådan noget. Men først, så skal vi lige hurtigt hen til sådan Dead Drop, og det ved jeg ikke lige helt, hvad det var. Nå, det her, hvor man henter sine ting, det er sådan lige hernede. Så skal man hente de ting, man skal sælge. Okay, det var lige ude her. Shit, man, jeg vidste slet ikke, det her spil, der var blevet gjort så meget ud af det her spil. Jeg troede bare, det var sådan et, du ved. Nej, jeg er stadig ikke plads til graffiti. Lad være, jeg vil bare lave graffiti. Hov, det er nok den her. Det var ikke særlig diskret. Eller den her. Nej, det er nok den her. Hvordan tager jeg den? Det er ikke den her. Og hvorfor er der en stol deroppe? Nej, det er en bænk. Hvad fanden? Så jeg lige, hallo? Det er mig, der... Hov, det er sgu nok den her. Open box, der er ikke noget i boksen. Det er nok ikke den her, altså. Lige meget. Hvor er det så? Er den her pose? Det er det, jeg ser den, siger han. Hvor? Garbage, skrald. Okay, der er kun skrald hernede. Det er sgu nok ikke noget, der er gemt hernede. Altså, er den her sådan en hundelortspose, eller hvad? Han sagde lige, han kunne se det. Hvor er den? Nå, herinde. Ja, der vi har... de har stået forkert. Marihuana og amf... Nå, det har de stået ikke. Hvordan tager jeg den? Sådan her. Lige baglommen. Okay. Så nu skal vi ud og sælge mine ting og sager, du ved ikke. Vi skal ud og sende nogle... du ved, sende noget... Det er jo faktisk bare roligt, du ved. Hvis der er nogen, der ser med, så det er selvfølgelig ikke noget ulovligt, vi sælger. Så det er jo bare sådan noget... Jeg kan ikke huske, hvad jeg bruger. Nå, det her, hvad fanden? Nå, vi skal på computeren. Okay, så vi har fået 3 ordrer allerede. Hold da op, det var hurtigt. Skal jeg lige låse døren? Det skal jeg ikke. Okay, så det her, det er Shadycom, og det er sådan noget, undergrund, sådan noget, hvor man kan sælge og sådan noget. Det er det sådan noget, hvor så kan de kontakte os og sige, hey, jeg vil købe det her, og så kan du være sådan, ja, okay. Det er ligesom eBay. Det er DBA. Det er Amazon. Det er, okay, jeg har fattet nu. Okay, så hvordan gør jeg? Så det her, det køber vi for $5 og sælger det for 10, og det her, det køber vi for $7 og sælger for 12. Hey, det er Camille Amaro. Han skriver til mig. Hey, jeg hører, du sælger noget. Det der græs er rigtigt. Jeg har brug for 3 gram. Nej, kan man ikke svare ham? Kan man ikke skrive? I'm on it, mate. Jeg kommer hen til dig snart. Nej, jeg vil have skrevet en besked til ham. Jeg vil skrive sådan, hvad så Camille? Hvad så homeboy? Du ved, har noget det friske, forstår du? Jeg ved ikke, hvordan man skriver, hvis man laver sådan noget. Hvordan, så skal jeg så bare hen til ham nu, eller hvad? Hvor er Camille? Camille, han er der. Ham skal vi hen og give 3 gram. Hvor er det sgu i orden, Camille? Nå, vent, jeg skal lige hen og tage imod de andre ordre først. Han har også brug for 3 gram. Okay, jamen det er orden, jeg kommer. Jeg har sgu da ikke, jeg har ikke kun 5 gram eller sådan noget. Hvordan tjekker min... Jeg har 6 gram. Okay, men jeg kan jo ikke acceptere alle 3 ordre, så kan jeg det? Nå, han vil have det der andet noget. Okay, så tager vi det. Hvad sagde han? Vi skal have sådan en, vi skal have vores rygsæk på. Sådan, sådan så vi kan få pengene. Okay. Okay, så det han siger, det er, at det her, han siger sådan noget, du er nok vant til sådan nogle spil, hvor man bare kan uendelig penge på så og sådan noget, ikke? Men det kan du ikke i det her spil, du skal have plads til det. Så vi har lige taget den her backpack på her, den her rygsæk, lige sådan, så vi har plads til pengene. Ham der Camille der, han stod hernede i gården, ikke? Eller hvor stod han? Hvordan nu man åbner mappet? Oh, nej, det var ikke det, jeg ville. Nå, jeg aner ikke, hvor den er. Vi kan også kaste tasken, så hvis politiet de kommer og jagter os, så kaster vi den bare væk. Hvor er Camille? Hey, der står en der! Hvad så Camille? Hvad så bruger man? Det er en betjent. Lige meget. Hov, har jeg plads til det her graffiti noget nu? Ja, hvordan bruger den? Hvordan tager jeg min inventory? Brug den. Nå, jeg ved ikke, hvordan jeg bruger den. Hey, der står sgu en der. Hvad så, bro? Basial og Delpin. Jeg aner faktisk ikke, om det er hende, jeg skal sælge til. Det er det. Hvad så, mand? Hey, er du dealeren? Ja, selvfølgelig. Hvad sker der, hvis jeg siger noget? Ja, her er sukkeret, mand. Hvad skal du have? Hun skal have 5 gange sukker. Værsgo. Det fik vi $60. Det er orden, vi snakkes, ikke? Okay, så det han sagde, det var, at jo mere du har i rygsækken, jo højere, eller jo langsommere løber du og sådan noget. Og jo, du ved, det, jo tungere bliver den og sådan noget der. Og så siger han også, at jo tungere den er, og jo større den, jo mere fyldt den ser ud, jo mere kommer politiet til ligesom at være sådan mistænksom og sådan noget. Og det er ikke nogen mening, fordi du må sgu da godt gå rundt med en taske, mand. Hvad snakker du om? og så nu står der et eller andet politi, de kommer om 40 minutter, og så er der en eller anden dame, der snakker et eller andet sprog. Mexikansk, spansk. og jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg kan bare høre en eller anden sige det, tale et eller andet andet sprog, og det er lidt irriterende faktisk, fordi det er lidt distraherende. Og jeg kan heller ikke få min telefon til, nå, mappet det er bare M, okay fedt. Så Camille han er hernede, så vi skal bare lige ud til højre. Jamen der, værsgo Camille, tak for handlen og sådan noget der, snakkes ikke. Nu skal de skynde mig, fordi der står politiet, kommer om 18 minutter, så kommer de på arbejde eller et eller andet, police hours, altså polititimer eller sådan noget. Jeg ved ikke, regner bare med, at så kører de rundt og sådan noget, så nu, vi skal lige skynde os, fordi der er 13 minutter nu, men han står heldigvis her. Hold da kæft, nogle hurtige briller han er på. Og der, bum, skal vi skynde os tilbage. Chok, hvad er det? Jeg level 2. Okay, hvad står der? Okay, du har lavet nogle første salg, og du har tjent nogle penge. Der kommer snart flere kunder, der bestiller noget snart. Hen til computeren og køb noget mere lager for Eddie. Okay, det er orden, det gør vi. Så skal jeg bare lige finde hjem, for jeg aner ikke, hvor det er. Okay, slap af. Hvor meget har jeg lige tasken, siden han ikke kan... Han går eddermame langsomt. Hvor er det, jeg bor henne? Er det her? Det her? Politiet kommer om 4 minutter. Skynder mig lige ind i opgangen. Sådan. Shit. Hvad er det her?
Okay, så under sådan nogle, det de siger, det er, at under sådan nogle her, om natten, så er der sådan noget police hour, sådan noget politinød, der skal man holde sig inden døre, fordi der kører politiet rundt og tjekker, så jeg tænker bare, vi ligger til at sove, for ligesom at skippe det her. Nå, vi skal lige kaste tasken her. Godnat og sådan noget. Nå, det kan jeg ikke. Nå, vent, jeg skal lige, jeg skal købe mere lager fra Eddie, og så skal vi på tankstationen, måske lige se. Hørte du allerede det? Hvis du har brug for mere, skal du skrive til mig, så kommer jeg i kontakt med dig. Det er orden, jeg skal bruge noget mere. Hvad skal vi have? Vi har 190 dollars. Vi skal bruge noget, vi skal bruge noget græs her, ikke? Hvor mange gram tænker vi køber? Hold da kæft, man kan købe meget. Skriv det ind. Jo. Jeg tænker vi køber 50 gram. Hvor meget er det? 250 dollars. Jeg har 190. Okay, det gør vi ikke. Hvor mange gram havde vi før? Der havde vi intet. 25 gram. Hvor meget er det? 20 gram. Det er 100 dollars. Og så tager, skal vi have noget sukker her. Hvad 15 gram har brug til det her? 12 gram her. Boom. Så køber vi for 184. Det køber vi. Boom. Sådan der. Og så skal vi... står det her. Levering af lager tager noget tid. Det kommer an på, hvor stor pakken den er. Husk altid at lave en plan fremad. Eddie vil informere dig, når pakken den kommer. Okay. I mellemtiden kan du enten finde noget andet at lave, eller vente. Tryk T, mens du gemmer dig, for åben wait dialog. Det ved jeg ikke, hvad. Hvad gør det her? Nå, okay, så det ændrer... Okay, så det er, hvis du bare sådan... Hvis du ikke rigtig har andet at lave, så kan du trykke T, og så kan vi skip tiden fremad og sådan noget. Så det er, hvis du ikke rigtig har andet at lave. Men det har vi jo. Vi skal hen til tankstationen. Hen til tankstationen for at købe eller noget, noget slik eller noget. Der er godt nok det der police hours, men vi har jo ikke rigtig noget på os. Eller, det ved jeg ikke. Penge, eller det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om man skal have penge, at vi har i den her taske på, sådan, hvis man skal købe noget i tankstationen. Så jeg tænker godt, vi kan gå udenfor. Tankstation, hvor er den henne? Den er lige ned ad gaden og så til højre. Det er i orden. Skal vi se, hvad så man? Hold da ikke. Ej, for de fødder væk. Har du tænkt dig at vise dem der gratis? What? Seriøst? For dem der er væk, for de klamme fødder væk, mand. Nå, hvad så? Hvad har du? Hvad sælger du? Du sælger, ja, det ved jeg ikke. Meget forskellige ting. Det er Amy Schrader. Hvad så, Amy? Jeg har brug for at købe noget. Jeg skal have noget. Hvad vil de have, jeg skal købe? Jeg aner det ikke. Jeg har ikke lige købt noget, fordi jeg aner ikke lige, hvad jeg skal købe. Nu er det næste, vi skal lave, det er, at vi skal egentlig... Fordi vi er jo i gæld til Eddie, åbenbart, står der. Så det skal vi... vi skal betale ham tilbage, men... For at vi kan betale ham tilbage, så skal vi ligesom have, at han leverer de der ting, hvor, altså han, vi skal, han ligesom leverer vores sukker og vores græs, ikke? Så vi ligesom kan sælge det. Så jeg tænker lige, vi skipper tiden fremad sådan her, og venter til det, at vores order er kommet. Du har 3 kunder indtil videre, det er nuttet, men det kommer ikke til at få dig langt. For at få en større business, skal du unlock flere områder og holde din respekt høj. Gå til computeren og lære, hvordan man får et nyt salgsområde. Okay. Det skal vi nok. Men jeg ved bare ikke lige, hvordan man får ting ud af tasken. Fordi vi har 120 dollars i tasken, og jeg ved ikke lige, hvordan vi får det ud. Okay, så det delivery route, det burde være her. Er det indenfor? Jeg kan ikke se noget jo, der er mega mørkt. Det er inde i et vindue. Hvordan fanden ligger man ting inde i et vindue? Hvad sker der? Har jeg plads til det her? Okay, der er 2 gram, jeg ikke har plads til. Hvad er det her? Skill points? Nå, vi kan opgradere vores... Vi har 5 skill points, vi kan bruge. Jeg tænker, vi opgraderer vores lommer, fordi så har vi sgu nok plads til det her. Det har vi fandme. Okay, så fordi der var den der ildebrand i det der dæk derhenne, så har politiet sendt flere patruljer på gaden, så vi skal lige passe lidt på. Jeg tænker bare, kan man ikke lægge sig til at sove eller andet? Hvordan lægger man sig til at sove? Du ved, sådan for skiptiden. Vi har jo egentlig... Hvad er der herinde? Nå, det er herinde, man lægger ting ind. Ah, smart. Okay, så det jeg sagde lige før, jeg ved ikke lige, om jeg fik sagt det ordentligt, men jeg har jo det her... De her penge ind i min backpack, ikke? Og du ved, og det giver ikke rigtig mening, at jeg bare bliver ved med at have dem ind i min backpack. Fordi så hvis jeg bliver taget af politiet, så bliver jeg jo nakket. Så jeg, sådan, jeg tænkte sådan, om der var et eller andet sted, hvor man ligesom kunne opbevare sine ting. Og det er der, det er den her, det her skab her. Så det ligger lige pengene ind, og så det her spraypaint der. Og det kan vi lige så godt have på. Jeg ved ikke, om vi burde gå ud, mens der var det her. Jeg synes, det virker meget sikkert. Jeg har sgu ikke rigtig set noget politi. Ja, det har jeg allerede. Okay. Så vi skal hen med vores ting, og hvis vi bliver taget af politiet, så er vi rimelig færdige, fordi at, det er sgu alle vores ting, vi lever med lige nu. Nej, vi har 2 gram sukker, så, så hvis der er nogen, der vil købe 2 gram, så... Hey, hvad fanden? Han er lige til højre for os. Hey, hvad så, mand? Hvad så, mand? Du er endelig her. Har du set? Hvem endelig her? Hvad mener du? Jeg er lige kommet ud døren. Nå, han skulle bruge noget... Nej! For helvede, jeg ved ikke, hvordan man kun giver ham 8 gram. Jeg glemte lige noget, jeg kommer tilbage lige om lidt. Det her spil, hvordan gør man? Jeg gør det, som det er, der står, jeg skal gøre, men alligevel, så virker det ikke. Hvad sker der? Okay, vent. Så vi... jeg har lige googlet. Og hvis man vil sådan, du ved, putte ting i mindre, hvis man vil sådan fordele det i mindre gram og sådan noget, så skal man hen i sådan en workstation her. Det havde de ikke fortalt mig. Det måtte de gerne lige fortælle mig. Så du kan mixe ting og alt muligt. Okay. Mixerbræt. Hvad fanden er det her? Okay, så vi tager den her. Putter vi lige alle tingene ned. Nå, nej, jeg aner ikke, hvad jeg er i gang med lige nu. Jeg aner virkelig ikke, hvad jeg er i gang med. Nu skal vi putte tingene ned i den her container. Nå, switch to lab mode. Hvordan går man til lab mode? Nej, vent, hvordan... Min hjerne er virkelig ikke stor nok til det her. Du skal gå til lab mode. Hvordan går man til lab mode? Add substance. Nå, det her.
8 gram putter vi ned i den her. Og så containeren. Åh, så kan vi selv skrive, hvad det er. Sukker. Ej, man kan ikke lave emojis i spillet. Nej, kan man ikke lave et hjerte? Nå, det kan man ikke. Øv. Og der. Står det der så? Ja, ja, så står der sukker stol på mig, bro. Så er den her, den har 8 gram af det, vi skulle bruge. Så den her, den kan vi bare give til hende der. Så skal vi putte, hvor meget var det, han skulle have? Ham der, han skulle også have 8 gram. Kunne de ikke sådan der? Bum. Jeg tror, det var det, de skulle bruge. Nu skal de se her. Jo, jo, de skulle begge to bruge 8. Okay, så skal vi lige tage tingene. Hvordan tager man tingene? Hvordan tager jeg tingene op igen? I. Ja, jeg er ligeglad med alt det her workstation manual. Hvordan tager jeg tingene op? Hjælp! Okay, nå, på den måde. Okay, så nu har vi lavet 10 gram her, eller hvad? Package mass extent. Men det her spil, det blev lige pludselig alt for svært til mig. Okay, så package size 1. Og den er til 10 gram. Og der er 8, vi putter 8 i. Sådan her, eller hvad? Det kan man ikke 10 gram af dem her. Men jeg vil jo ikke give 10 gram. Jeg vil give 8 for helvede. Package size 10 gram. Hvad med 8 1 grams? Han får 8 1 grams poser. Han får 8 poser med 1 gram i. Sådan. Nu kan jeg gemme spillet også. Ja, yeah, fedt. Nu det, okay, det giver lidt mening, men jeg er også meget forvirret. Det er mig i en nødskal. Det er sådan mig, der snakker om alting i hele mit liv, faktisk. Det giver lidt mening, men jeg er også meget forvirret. Nå, okay. Jeg håber stadig, at han står hernede, og ikke det har taget for lang tid. Det gør hun. Hvad så der, mand? Har du tingene? Ja, selvfølgelig, selvfølgelig, mand. Værsgo, du får... Nå, vent. Du skal have noget græs her. Værsgo. Sådan, yes, sø. Jeg synes ikke, at der er noget politi, sådan den siger police af os. Jeg synes sgu ikke, jeg ved sgu ikke lige helt, hvad er det for noget clickbait noget. Tænker jeg bare lige, vi smutter op igen. Der står stadig, jeg har tre af de her tasker. Står, at vi skal give nogen af vores... Vi har åbenbart ikke gæld sammen, der er Eddie der. Det kunne være, jeg ville vide det, hvis det er, at jeg hørte just noget, hvad han sagde til mig. Men det gør jeg ikke. Har mange nye beskeder på computeren, står der. Men ja, vi har åbenbart ikke gæld sammen, der er Eddie der, som vi skal betale tilbage. Og vi har jo, hvad står der her, $336. Det er sådan rimelig nice, nu skal jeg lige se her. Vi lægger lige alle vores ting her. Hvor meget har vi så tilbage? Så har vi 12 gram græs og 4 gram sukker. Okay, fedt. Så vi skal lige, det kan være, vi skal købe noget mere egentlig. Hvad står der her? Okay, så det her, det er alle salgstederne. Vi har lige nu det her sted her, så nu kan vi unlock det her. Og man skal bruge forskellige respect level for at gøre det. Eller for at unlock ting. Okay, nice. Jeg aner ikke, hvor meget vi har. Okay, fedt nok. Står der her. Han skal have 4 gram græs. Det er sgu i orden. Det er lige det. Det har vi. Ja! Vi kan lave graffiti! Ja! Så nu skal vi bruge et spray-symbol. Og det er sådan noget, vi kan... Hvad står der her? Det er noget... når det får at markere de forskellige steder, sådan for at vise, det her er vores sted. Vi laver sådan en smiley her. Den er sejr. Nå, jeg ved ikke lige, hvorfor... Jeg ved ikke lige, hvordan man sprayer ting. Jeg tror kun, det er nogen steder, man kan spraye ting. Nu skal vi se. Hvis nu jeg går hen til det her graffiti her, kan jeg så sådan overmale det? Det må man jo faktisk ikke i graffiti-miljøet. Men... Det gør vi bare alligevel, fordi vi så sejer. A can of spray paint. Hvordan bruger jeg den? Hallo? Jeg kan ikke have den i min lomme. Jeg ved det ikke. Okay, det kan være, vi lige skal løbe ned til ham der kunden der. Hvor er han henne? Han er bare lige ud. Okay, fedt. Så med, hvor meget skal du bruge? Har du tingene? Selvfølgelig har tingene, mand. Værsgo. $60 for 4 gram. Jeg aner ikke, om det er, jeg skamer folk, eller om det er normale priser det her, men altså, jeg tager sgu imod det, jeg tager imod det. Jeg vil altså gerne lige finde ud af, hvordan man sprayer graffiti, fordi det er sådan lidt sejt. Hvad står der her? Social point, 420. Det er her, man gør det! Sådan der, så sprayer vi. Jeg synes ikke, at der kommer noget. Nå, sådan, ej, hvad? Jeg troede, den ville fylde det hele. Okay, så det han sagde, det han lige har sagt, det er, at man skal blive med at sælge i de forskellige nabolag, fordi at ellers så falder ens respekt i de nabolag, og så tjener man ikke lige så mange penge, fordi jo højere respekt du har i nabolag, jo flere penge tjener du. Så vi skal blive med at sælge i de forskellige steder, men vi skal altså også lige købe nogle flere ting, fordi at jeg synes ikke rigtig, vi har så mange. Hvordan får man... det er sådan, at man ændrer priserne. Okay, skal vi lige ændre priserne lidt, eller hvad? Vi sælger den lige for $12. Nå, okay, den er for høj. Vi sælger den for $900. Den er også for høj. Okay, vi tager den bare. $10, det er fint. Altså, basilia, hey, har du 2 gram sukker? Selvfølgelig har jeg det. Jeg køber altså lige noget mere. Hvad? Vi skylder $184 til kartellet. Hvordan kan man ske? $184, det er jo ingenting. Vi giver dem pengene, så vi har masser af det. Jeg skal betale dem $184. Så jeg lige sagt til Eddie, det kan vi sagtens. Ja, vi har 300. Vi har godt nok $400 nu. Hvordan splitter man det? Nå, sådan er 184. Kan vi få præcis 184? Nej. Okay, 188, whatever. Sådan der. Okay, hvor skal vi hen så? Hvad har han skrevet? Okay, vi venter på ham. Okay, super. Hvor er Eddie henne? Okay, han skrev, waiting for you at my place. Altså, venter på dig ved mit sted. Hvor fanden er Eddies sted? Men det er det nye territorium, vi lige har lavet. Her kan man give et gratis smagsprøve. Hey, Eddie, han er henne i det nye sted. Vi tager lige tingene med til en gratis smagsprøve. Ja. 2 gram sukker til en gratis smagsprøve. Så nu skal vi lige hen til... Nu skal vi lige hen og give nogle penge til Eddie. Jeg skylder åbenbart $184 til kartellet. Hvor meget er $184? Det er sådan... Det ved jeg ikke, hvor meget det er. Det er sådan 1600 kroner, er det ikke? Det er ikke så slemt. Det er ikke så slemt en gæld, vil jeg sige, til kartellet. Eddie! Nå, hej. Og så bro. Har du tingene på mig? Ja, selvfølgelig, mand. Her er det. Okay, smut med dig. Nå, er okay. Du vil selv tak, ikke? Nå. Nå, er det ved, man kan gemme sig i busken, eller? Nå, okay, så...
Hvad er det, man kan give en gratis smagsprøve? Deliver a free sample. Man giver en gratis smagsprøve til folk. Hov. Øj, vi kan spraye noget her. Hvor vil vi spraye hen? Vi sprayer her, for ligesom at vise, hey, jeg sælger noget, mand. Bum, ja tak, mand. Sådan. Så vi får noget mere respekt. Nej, okay. Hey, der står en her. Hvad så, mand? Okay, så politiet, hvis man ser politiet, så kan de godt finde på at visitere en og sådan noget. Hvis man opfører sig mærkeligt. Så jeg tænker bare lige, hvis vi løber væk, for jeg skal sgu ikke lige visiteres. Hvor er ham der, jeg skal give gratis smag? Hey, ham der, ham der. Hey. Hey, hvad så, man? Hey, jeg har noget, jeg har en gave til dig, mand. Jeg har en gave til dig. Her, værsgo. Og $4 også. Og $4. Nå, det kan jeg ikke. Værsgo, mand. Værsgo. Så nu har vi fået en potentiel kunde ved at give ham det der. Det er sgu da nice. Gør man også noget i virkeligheden, eller? Eller, det regner jeg ikke med, I ved. Det håber jeg ikke, I ved. Det er sådan noget, skal I ikke vide. Stay in school, kids. Hold jer i skolen, ikke? Vi skal altså købe nogle flere ting. Vi mangler altså nogle varer her. Brug en ny ordre. Lad os købe. Hvor mange penge har vi? Lad os købe 50 gram, hvad er det? Det er 250, det kan vi ikke. Lad os købe 25 gram, det er 125, og så 25 gram af det her, og 20 gram af det her. Burde være, nej, 15 gram af det her. Det er 230, oh my god, det er for meget. Ja, yeah, sådan der, okay. Nu skal de se her. Hvad var man at købe? Han vil købe 2 gram sukker. Det kan vi godt aftale. Hvad var man at købe? Han har 2 gram græs. Det er orden. Hvor er min... Nej, har vi ikke mere græs, eller hvad? Nej, vi har ikke mere græs. Jeg har lavet en handel med en, og jeg har ikke mere græs. Eller, nej, det ligger her i, sgu da. Åh, hvor er det dumt. Så hvad var det, han skulle bruge 2 gram græs, right? Nu skulle vi også bruge 2 gram sukker. Det er sådan min naboer, jeg sælger til. Sådan vitterligt min naboer. Hvad så med... Hold da kæft. Nu har jeg solgt til dig sådan 4 gange i løbet af sådan 2 dage. Er du sikker på, at... Altså, du ved, det kan godt være, jeg sælger sådan noget her, men altså, du ved... Jeg er også sådan, jeg er også et menneske, ikke? Altså, det er ikke rart at se dig sådan, være sådan her. Men altså, tak for pengene og sådan noget, ikke? Bestil igen. Ja, hej hej. Hvor er ham den anden henne? Det er, han er hernede. Det er altid kraftigt med, altid ham er hernede. Hey, hvad så der, mand? Hvem er du? Jeg har en gave til dig. Det har jeg ikke, for jeg har ikke nok til at give til folk. Lige meget. Skal vi ned og give til ham, han står altid herinde. Hvad så, man? Så vi tjener lige, $40 på det der. Det er altså lette penge. Lette penge. Der står stadig, vi har 4 tasks, og det er, at vi skal unlock en masse ting, og vi skal købe noget spraypaint og sådan noget. Men det venter vi altså lige lidt med, fordi vi har lavet spraypaint, så jeg gider ikke til at købe mere. Nu er det jo, vi skal vente på, at vi har fået de der ting her, så vi går lige op og venter her. Sådan der, så er lige kommet. Vi skal hen og hente pakken fra en skrædderspand tæt på 2 tårne. Okay, der står den er lige her. Hey, ja, ja, nice, man. Kæft, der er meget. Sådan der, super. Så, nu skal vi skynde os tilbage igen. Vi har masser på os. Det kan være, vi skal give nogle gratis ting til ham her. Hvad så, man? Hvad så? Jeg har noget til dig. Giv ham lidt af gang. Jeg vil ikke give ham 3. Okay, jeg giver ham 3 gram. Whatever. Værsgo. Det var rimelig meget, jeg gav ham der, faktisk. Måske lidt for meget. Altså, jeg håber, at han bliver en kunde. Nu skal vi lige op og fordele tingene. Bum, bum, bum. Okay, jeg tror, jeg har forstået det nu, hvordan man gør. Add substance. Bum. Okay, så hvor meget har vi? Vi har 31 gram i her, og 10 gram i her. Okay. Okay, lad os se her. Vi har fået 2 beskeder fra Eddie. Cool. Hey, din pakke. Nå, ja, det ved jeg godt. Mateus. Any chance for MJ? Hvad fanden er MJ? Jeg har sgu da ikke MJ. Hvad er det? Kan man ikke skrive til ham? Nå, nej. Her. Nej, desværre, bro. Hey. Hvorfor er det folk, de kun skal bruge 2 gram? Kan man ikke skrive til folk, sådan, så jeg ikke er skadet til en? Hey, skal du bruge noget, eller hvad? Nå, det kan man ikke. Okay, så vi skal give 2 gram til 2 forskellige personer. Lad os lige lægge pengene herind til at starte med. Det skal vi lige ud og give. Og så bagefter, så tænker jeg, at vi går ned og køber noget spraypaint. Hey, hvad så? Nej, kraftedeme. Det er jo ikke dig, jo. Nå, hej. Har du tænkt? Ja, selvfølgelig, mand. Værsgo. Hey, du skal ikke begge. Lad være. Du skal have en. Hvor er ham den anden henne? Han er om bag os. Han er herhen. Er han inde i bygningen, eller hvad? Nå, en bag mig. Han er lige til venstre for. Nå, hej. Sådan der. Så smutter vi sgu bare tilbage igen. Nej, vi skulle nok købe noget spraypaint. Hvor var det, man købte det? Var det på tankstationen, eller hvad? Unlock spraypaint. Okay, så vi skal... De vil have, at jeg køber noget spraypaint, og så skal vi markere 4 forskellige steder. Jeg har jo allerede markeret noget, så jeg ved ikke, om det bliver et problem. Fordi vi ved jo, at de her spil, de er lidt specielt lavet nogle gange. Så det kan være, det er lidt et problem. Okay, det kan vi ikke. Vi kan kun købe 2 af dem. Hvorfor kan man ikke stjæle noget? Men alligevel er kriminel. Vent, der stod aldrig, at jeg skulle købe 3. Ej, hvor er det dumt. Nå, okay, lad os lige prøve at se. Var det herhen, jeg skulle noget gøre? Nej, hvad var det, jeg skulle? At East Old Town. Nå, er det måske den nye ting, vi har købt? Ja, det er det. Vi skal hen og spraye i det nye område, sådan, så folk de ved, at jeg sælger også herhen. Du ved, sådan, så vi kan få nye kunder. Så det gør vi lige. Hvor er det henne? Det var sådan herhen. Okay. Her for eksempel, kan jeg spraye her? Det kan jeg kraftedeme med. Det ligner bare, jeg står og pisser lige nu. Ej, det er et grimt logo, vi har egentlig. Jeg skulle have valgt det andet et. Her, kan jeg spraye her? Nej. Her. Jo, så har vi faktisk sprayet dem. Det er fandme i orden. Kan vi spraye flere? Vi kan kraftigt spraye mere. Så får vi mere respekt. Det burde vi. Tænk lige, vi går rundt og spraye en del, fordi så får vi mere respekt. Sådan der. I sådan nogle graffiti-kulturer, så kommer man jo rent faktisk sådan rigtig meget problemer, hvis man spraye over folks ting. Hvorfor kan jeg ikke spraye på den her? Kan jeg spraye på den her? Kan jeg fandme. Bum. Okay, jeg tænker, vi har gjort den nok nu. Lad os smutte tilbage. Prøv, kan jeg spraye den her? Min sidste? Nej, okay. Lad os smutte tilbage til lejligheden og se, om vi har fået nogle kunder af det. Lad os se, har vi fået nogle besked? Jeg hørte i hvert fald, at vi fik en besked. Det har vi fandme.
2 gram fedt. Hvad fanden er det? 2 gram græs. Det er en ny en. Nice. Okay. Hvordan køber man andre ting? Begynder at købe andre ting egentlig. Nå, så skal vi level 6 og sådan noget. Det kan vi ikke gøre endnu, så det må vi lige sige nej til jo. Jeg tænker, vi runder episoden af her. Så smid et like, hvis I kan lide den her nye serie. Og nyd en kommentar. Subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så må I bare have en fantastisk dag. Hej hej!